Du skal til at starte her i Varde, og når du møder ind i Varde, så møder du ind her ved administrationsbygningen. Man går enten ind ad den ene dør her, eller den anden dør herover. Her vil du blive mødt af noget personale, som tager dig videre hen, hvor du skal hen. Her på FGU Vest får du udleveret arbejdstøj. Det er både t-shirt og bukser, men også sikkerhedssko, fordi vi skal løbe op til nogle sikkerhedsforanstaltninger, når vi er på værkstedet. Vi gør det også for at træne jer til, når I skal ud i viderefærd på jeres arbejde, hvor man ifører også arbejdstøj. Så man får en identitet her på FGU Vest, når man tager arbejdstøj på. Du har valgt at være elev her på FGU Vest. Derfor har vi en forventning om, at man opfører sig ordentligt. Vi accepterer ikke krænkende adfærd over for lærere, altså såvel elever. Og vi forventer også, at du opfører dig ordentligt både på de sociale medier i skoletiden og uden for skoletiden. Her på FGU Vest møder du også nogle ansatte, som møder dig for den du er, og opfører sig ordentligt og gør alt, hvad de kan for at se og høre dig og møde dig der, hvor du lige nøjagtigt har brug for det. Her på FGU Vest er vi en rygefri skole, og det betyder, at nogen har lidt svært ved det, fordi man ryger. Men vi gør alt, hvad vi kan for at hjælpe jer, lige nøjagtigt med at få dæmpet trængen, eller måske få hjælp til at komme ud af den last med at ryge. Så hvis du har brug for hjælp, så er vi der klar. Vi ved, at skoleydelsen er meget, meget vigtig. Så der er 2 ting, du skal have styr på. Du skal have en e-boks, og du skal have en NemKonto. Og skoleydelsessatsen kan du se på vores hjemmeside. Og hvis du er EGU-elev, så er den overenskomstbestemt. Men når du er i kompensationsforløb som EGU-elev, så er det skoleydelsessatsen, som du kan se på vores hjemmeside, du får for de uger. Nogle af jer har brug for offentlige transportmidler, når I skal hen til FGU Vest. Og her i den heldige situation, I kan få et ungdomskort, hvor I kan rejse billigere med offentlig transport. Det er vigtigt, at I har et MitID, så vi kan hjælpe jer med at få det oprettet. Her på FGU Vest i Varde, der vægter vi fællesskabet rigtig højt. Vi spiser her morgenmad, og vi spiser også middagsmad sammen her. Og det koster 250 kroner for at være med i det her. Og det betaler man over sin skoleydelse. Vi vægter fællesskabet rigtig højt. Der er mange informationer, der bliver givet, men vi bliver også mixe på kryds og tværs. Så vi sidder og spiser herinde og starter dagen rigtig, rigtig godt ud. Her på FGU Vest bruger vi meget IT i undervisningen. Vi opfordrer jer til at tage jeres egen computer med, og her stiller vi selvfølgelig Office-pakken til rådighed for jer. Og hvis I ikke har mulighed for at tage en computer med, så stiller vi en til rådighed for jer. Her i Varde har vi faglige tema, der hedder handel og kundeservice. Der er kreativiteten i højsædet, men også det der med, hvordan man skal købe og sælge ting, og hvordan man indretter en butik. Vi har også AGU her i Varde. Det er, hvis du gerne vil være klar til gymnasiet, så kan du komme her på AGU'en og blive helt klar og skarp til, når du skal på HF eller gymnasiet, eller hvad det nu vil være. Sundhed og omsorg her i Varde er både i klasselokalet, men også ude i lokalsamfundet. Der arbejder de både på plejehjem, men også på børnehaver og i folkeskoler, hvor de laver idrætsundervisning og andre sjove aktiviteter. Her i Varde har vi også bygget boliger og anlæg. Det er et træværksted, hvor de arbejder i træ og laver alle mulige bestillingsopgaver, men de laver også serviceopgaver her på skolen. Vi har også en køkkenlinje her i Varde, og det er eleverne, der sørger for maden til vores morgenmad og middagsmad. Det vægter vi rigtig højt, fordi samlingspunktet er nemlig måltiderne her. Så de har travlt, men de hygger sig med opgaven og sørger for, at vi får en rigtig god start på dagen. Vi håber, at al den her information har givet dig et bedre overblik om, hvordan du skal starte på FGU, så vi glæder os utrolig meget til at se dig.